Hvad skal du, Anne-Sophie, nu? Du mangler sko, Anne-Sophie. Mangler sko? Skal du i en skov etter? Skal du i en skov etter? Så skal du dagen etter. Hvad? Der er bjørngren. Der er bjørngren. Hvad finder du der? Hvad finder du der? Hvad? Så var du heldig. Jeg gider slet ikke kommentere det der. Hvad finder du der? Noget du kan bruge? Var der noget, du kunne bruge derinde, hva'? Så har vi også været i skoven i dag. Vi har faktisk den en gang i dag. Det var godt, Anne-Sophie.